Her har vi en forsythia. Forsythia er den her, det botaniske navn er den her, hedder lynwood. Forsythia lynwood. Så, og det er den sort, der blomster på andersgrenene. Det er derfor, vi ser de første kommer hernede med blomsterne. Men rigtig flot på den her årstid, lige med nyudsprungen gule blomster. Forsythia er en rigtig god busk, fordi den kan du bruge til at klippe, til afskæring, til fastelavnsris eller lignende. Og er en af de første buske, der springer ud med blomster, så det er en af dem, man også husker at nyde. Her i en 3,5 liter pot, der er ret nem at etablere plante. Plant den gerne en lille smule dybere, så den ikke tørrer ud midt sommer. Men et fornuftigt, godt rodnet. God arbejdsløst.